Vil du være med til at være kat, Mia? Ja. Nej, I ser da helt sultne ud. Har I ikke fået noget mad? Nå. Kan I lide havregrød? Ja. Mig kan lide peber. Du kan godt lide peber. Ja. Der kommer lige noget havregrød med peber på. Det smager godt, ikke også? Ja. Vi flyver! Nej, kattene, kan I lige komme? Det var lidt for tidligt, katte. De var helt vilde, Rasmus. Miau! Ved du hvad, Kristen, stod du på snoren, da de fangede dig? Ja. Ja, så må de jo ikke fange dig, vel? Nej. Så må du godt gå på snoren igen. Ja. Hvornår må kattene komme frem? Det er miau. Det er først, når jeg siger miau. Kan I huske det? Ja, katte. Det er fordi katte er jo ikke så gode til at høre efter, vel? Er det ikke rigtigt? Ja. Nej, det er ikke. Nej, der er lige noget mere havregrød. Men det er bedre, hvis I flyver baglæns. Vi flyver en baglæns tur. Vi flyver. Vi flyver. Og havregrøden, den er jo miau. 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 Godt, Christian. Kan I lide kringle? Det er Rasmus er væk. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg ved. Kan I lide Popcorn. popcorn? Ja. Der er en masse popcorn. Flyver. Flyver. Miau.